Integrationsråd. De er her for at fejre prisoverrækkelsen med os. Det er vi meget glade for. Personligt glæder jeg mig meget til at fejre alle dymonerende. Jeg håber, vi får noget gode timer sammen. Vi er også heldige, at vores borgmester Michael Smed gerne vil overrække prisen. Stor velkommen. Jamen, tusind tak for, at jeg i øvrigt må være med til at overrække prisen. Jeg tror, vi gør det sammen. Gør vi ikke det? Det tror jeg. Du kunne ikke stå på mig, men vi skal overrække prisen. Så kan du hjælpe mig. Godt. Men integrationsprisen er jo stiftet af Integrationsrådet i Vordingborg Kommune med det formål at anerkende og hædre dem, der går forrest for at fremme mangfoldigheden og integrationen. Og det vil altså enkeltpersoner såvel som virksomheder og arbejdspladser eller foreninger endda. Prisen tildeles for at udtrykke den her offentlige anerkendelse. Det er jo ikke noget, man bliver rig af, men det er i hvert fald et skulderklap i forhold til det arbejde, man man gør inden for at fremme integrationen. Og der er rigtig mange i Vordingborg Kommune, som gør en ekstra stor indsats for at skabe gode rammer for integration i Vordingborg Kommune. Vores eget integrationsråd hjælper med vejledning og politisk vejledning i integrationsspørgsmål og laver arrangementer lokalt for at skabe fællesskab på tværs. Rigtig mange lokale er også på banen. Udvikler forskellige initiativer, der alle er med til at skabe fællesskaber og inklusion og stiller sig til rådighed på forskellige vis. Det er de lokale aktører, som vi i dag er samlet for at fejre. I år skal vi uddele ikke mindre end 2 priser. Den ene pris vil gå til en enkelt person, og den anden vil gå til en arbejdsplads, virksomhed eller forening, som opfylder kriterierne for prisen. Og i alt er der indstillet 10 kandidater til prisen. 3 enkeltpersoner og 7 virksomheder, foreninger eller arbejdspladser. Jeg vil sige det hele, så I kan gætte endnu, hvad det er, det går til. Det er 10 kandidater, der på hver deres måde tager ansvar for at skabe gode rammer for integrationen i Vordingborg Kommune. Og som borgmester er det rigtig, rigtig dejligt at opleve det. Vi kan ikke som kommune selv løfte det ansvar alene, og vi har brug for, at borgerne, virksomhederne tager del i integrationen. Og inden jeg afslører vinderne, vil jeg derfor nævne alle de nominerede, og baggrunden hvorfor de er nomineret, fordi alle her har gjort en stor indsats. For enkeltpersoner, der er Anja Grønvald Jensen nomineret. Anja yder som pædagogmedhjælper en helt særlig indsats i mødet med ikke-etniske danske forældre og børn. Anja møder familierne og børnene der, hvor de er. Hun taler med dem, inkluderer dem og gør dem trygge. Anja tager ofte også et stort ansvar i forhold til ikke-etniske danske borgere i jobprøven, og har desuden været mentor for en kvinde med anden etnicitet end dansk. Tusind tak for det, Anja, og jeg synes, vi giver dem en hånd hver gang. Vi venter med blomster. Ja, det er bare fordi, jeg ikke kan ud af det. Assad Mohammed. Assad gør et kæmpestort stykke arbejde for de borgere, han har tilknyttet igennem sit job som mentor, men også i forhold til alle, der ringer til ham for at få en lille smule hjælp. Assad har selv formået at skabe sig en tilværelse i Danmark sammen med sin familie inden for en meget kort årrække. Her favner han den nye kultur, han lever i, samt holder fast i den, han kommer fra. Og jeg synes også, vi skal give Assad en stor. Så har Tony Fabricius som frivillig under Dansk Flygtningehjælp på modtagecentret i Askeby været en rigtig god støtte for de ukrainere, der kom til vores kommune. Det har han gjort ved at udvise en kæmpe stor forståelse for deres svære situation og prøvet at hjælpe dem bedst muligt. Det har været alt fra beskæftigelse til hvordan man egentlig sorterer affald i Danmark. Han har været meget opmærksom på ukrainernes ve og vel og udvist en stor forståelse for de borgere, som har været meget påvirket af de følger, som krigen har medført for dem. Og derfor skal Tony også have en stor hånd. Og for den skarpe iagttager, så er der jo så 7 nomineret inden for arbejdspladser, virksomheder eller foreninger. Og dem vil jeg så gennemgå nu, og så tager vi overrækken bagefter. På listen her, der er Sydsjællands Kistefabrik ved Henrik Pihl.
Henrik er chef for Sydsjællands Kistefabrik og har gennem flere år været en rigtig god og vigtig samarbejdspartner for vores integrationsafdeling her i Vordingborg Kommune. Han har med sin tålmodighed og rummelighed og evne til at udvikle og se optimistisk på situationerne fået udvidet sin medarbejdergruppe til at inkludere flere af anden etnisk herkomst end dansk. Henrik han ser de her muligheder og går faktisk også noget længere, end vi i hvert fald som kommune kan forvente, for at løse de mange udfordringer, der har fulgt med, når man påtager sig det ansvar. Så tusind tak for det, også til Henrik og Sydsjællands. Biska har igennem flere år været utrolig åben for ansættelser af flygtninge og indvandrere, der er bosat i Vordingborg Kommune. Senest også i forbindelse med ankomst af de første fordrevne ukrainere, hvor Biska viste stor interesse for at integrere og ansætte indtil flere i produktionen. Biskas ledelse og medarbejdere har været åbne og har sammen med Jobcentrets integrationscenter arbejdet tæt sammen om at løse de praktiske problemer, der opstår. Herunder faktisk så har Biska stillet et lokale til rådighed for sprogskolen, der underviser hver mandag på Biska i dansk. Så også en stor hånd til Biska. Coop 365 i Nedervindinge ved Jannik Fausing. Jannik han er kreativ, rummelig og vil gerne tage et ansvar for at give muligheder til de af vores borgere, som ikke umiddelbart er klar til fuldtidsjob eller job på ordinære vilkår. Han er blandt andet åben for skånehensyn, sproglige udfordringer, som jo kan være ganske relevant, og begrænsninger i mødetider. Janniks tilgang er åben og ærlig og har i flere tilfælde vist sig at kunne motivere og inkludere de borgere, som er længst fra arbejdsmarkedet. Så også tusind tak for det til dig, Jannik. Centralvaskeriet i Vordingborg Kommune ved Magni Niklasen, og han kom i hvert fald også, så jeg. Magni og hans medarbejdere på Centralvaskeriet i Vintersbølle favner og rummer andre baggrunde og historier. Magni forstår at udvikle de faglige og sproglige kompetencer og er dygtig til at spotte vilje og kunden. Magni forskelsbehandler ikke nogen, og alle er en del af arbejdspladsen på lige vilkår. Uanset om der er tale om man er virksomhedspraktik, løntilskud eller man er ordinært ansat. Så også en stor hånd til Magni og Solvang Plejecenter ved Mette Rode Rasmussen. Mette, dine kollegaer og medarbejdere sætter rammerne om en ekstremt rummelig og mangfoldig arbejdsplads. Der er altid mulighed for dialog omkring forløb, udvikling og fremtid. Der er nogle forløb, der lykkes, der er også nogle, der ikke gør, men Mette mister aldrig ønsket om at guide, hjælpe og rekruttere, hvilket resulterer i de forskellige samarbejder omkring virksomhedspraktik, løntilskud, ordinært arbejde og uddannelsesforløb. Så tusind tak for det, Mette. Orientalt frugt og grønt ved Ali og Fadim Jandim. Så ved jeg ikke, om det udtaler rigtigt. Ja. Ali og hans familie har i årevis været forbilleder på, hvordan man i en provinsby som Vordingborg kan integrere sig som familie og med virksomhed. Det samme gør sig faktisk rigtig meget gældende i forhold til deres måde at drive forretningen på, og også i deres måde at møde byens kunder på. Så det er rigtig dejligt, og tusind tak for det, Ali og Fadim. Højers Konditori ved Tina Emborg og Tommy Dino. Både Tina og Tommy er meget aktive i at integrere bredt på tværs af landegrænser, kultur og sprog. De ser deres medarbejdere som aktiver og hjælper også gerne med private og personlige udfordringer i dagligdagen. De er dygtige til at indsluse og udvikle medarbejderne. De forstår, at det tager tid at tillære sig nye måder og rummer, at læringsskolen er forskellig fra medarbejder til medarbejder. Så også tak til Tina og Tommy. Så er vi ved at komme frem til der, hvor vi skal overrække priserne. Og der var jo 2 vindere. Når det så er sagt, så handler det jo egentlig ikke om at vinde den her pris. Det handler jo om dagligdagen. Og derfor er der selvfølgelig også en stor tak til dem, der ikke vinder. Men jeg synes, vi skal have trommerne til at køre, og så skal vi... ja, lad os bare gøre det. Så her kommer vi årets prismodtagere. Og den første, som er en enkelt person, er Hassan Mohammed. Ja. Det kommer. Men altså, jeg kunne ikke være her. Ja, men jeg ved, at det er rigtig, rigtig glad. Ja, så jeg sørger for, at jeg får dem her. Ja, tusind tak. Og han får den. Jeg tror godt, at jeg kan sige
fra start, at det betyder rigtig meget for ham. Så jeg skal nok sørge for, at han får det. Og du hilser ham mange gange. Ja, Ja, det er godt. Så, er vi klar til det næste? Skal vi lade trommerne køre igen? For gode ting. Og den virksomhed, forening, en arbejdsplads, der har vundet den anden pris, er Biska. Det er dem, der trækker læsset. Ja. Det er nemt for mig. Det skal vi. Tillykke med et stort. Ja, men ett annat må vi väl se. Jag ska starta med att säga att jag är svensk, så jag är på min egen integrationsresa här i Danmark och Göteborg kommun. Och måske några andra förutsättningar än de som vi har haft med att göra nu. Jag tror vi har tagit emot 11 ukrainare här den sista perioden. Och, alltså, det värmer mig verkligen att få en sån pris. En meget stolt på framförallt vi ukrainarna som har visat sig vara goda medarbetare, men också kollegor. Och jag blev nästan lite rört när Gitte sa till mig idag på vägen hit att någon av de ukrainare han har blivit inviterad privat på julefrukost hos någon av våra medarbetare, alltså icke arrangerat av oss. Så vi kör fantastiskt gott med språkskolan och med en väldigt gott samarbete på kommunen och Hälla, så har det kört som en dröm. Så det är en succé, det är fast ansatt hos oss och det är bra. Så jag lyfter fram Gitte här, det är vår huvudtillitsvald som på något har gått föran när någon hos oss måste är liksom bange för att tala engelska eller borde man ska förstå, så har Gitte gått föran och visat att det här är något som vi vill göra som verksamhet. Och Björne som har lång erfarenhet med att koordinera det här samman med Hella på kommunen. Och Heidi som är produktionsledare var liksom först ut och sa jag ska ha den i min avdelning och har liksom gått föran här och fått det här att fungera och visat att det är möjligt. Så vi har flera avdelningar där har vi pengar. Så tusen tack. Så lovede jeg jo, at alle jo er vinder i det her spil, fordi man hver dag gør en forskel. Og derfor så er der blomster til alle, og det var dem, du var lige ved at løbe over hen. Så jeg tænker, at vi skal have jer alle sammen herop, og jeg ved, at vi gør det på én gang. Er det det? Ja. Skal jeg lægge dem op igen? Ja. I vil se, hvem det er. Jeg finder listen frem igen. Anja Grønvald Jensen. Ja, hej Anja. Tak. Tusind tak for Anja. Ja, og du må hilse. Ja, der siger tak. Ja, godt. Godt. Og så er det Tony Fabricius. Så har vi arbejdspladserne med videre, og så var det Sydsjællands Kistefabrik, vi kan kigge. I kom så tæt på, så jeg kunne give hånd. I andre, I blev lidt væk. Hvor farlig jeg er. Du bladrer en gang mere her, så er det Coop 365, Jan Pausing. Hvor ikke han er her snart. Jeg ser, hvor han gerne vil give igen for mig. Jeg ser ham. Det tror vi på. Nu er der to kender med. Han er her ikke, fordi han er i gang med at træne min datter i håndbold. Og det er jo så en ildsjæl i lokalsamfundet ud over en situation. Det er fair.
Så har vi Magni Niklasen fra Centralvaskeriet. Så er du kommet så tæt på, som Tak. Så har vi Ali og Fadil i Jan. Brugt og godt. Så er det Højers Konditori, Bettina Indborg og Tommy Ligemose. Og de er her heller ikke. Ja. Og hvem vil så køre forbi bageriet, Audi? Vi sørger for, at de får. Tusind tak til jer alle sammen. Og tusind tak også til Lolland og Næstved for at bakke op om, at vi hædrer og anerkender det her arbejde, som alle de mange borgere i Vordingborg Kommune gør hver dag, som højner, at vi har nogle gode fællesskaber. Lige præcis. Der er ikke flere, altså at det hele officielle program er slut, så nu er det tid til at hyggesnakke i korridoren, havde jeg nær sagt. Og der er noget at drikke. Man kan få både alkohol og noget, der ikke er alkohol i. Nej, der er ikke alkohol. Der er faktisk ikke alkohol i. Det er jo godt med det, du siger det. Der er ikke noget med alkohol, så man kan bare slå sig løs. Sandwich og kage.